Hej og velkommen til FFI. I dag skal vi vise nogle maveøvelser. Grunden til at vi har valgt lige præcis at vælge de øvelser som vi har i dag, det er fordi at der er generelt rigtig dårlig udførsel af de her øvelser. Desværre så er det sådan at der er en bestemt muskel inde bag ved mavemusklerne, som hedder psoas major, som kan, ligesom alle andre mavemuskler, eller ligesom alle mulige andre muskler generelt, så arbejder de ved at trække sig sammen og forlænge sig. Det der udfordringen her, det er at psoas major den hæfter på lændehvirvlerne. Og når vi så fikserer vores hænder eller vores fødder og holder vores hofte strakt, og så laver en bøjning eller en fleksion, som det så også hedder, i vores hofte, så får den her muskel lov til at arbejde, og som jeg lige nævnte før, så trækker den der hvor den hænger fast, og det er blandt andet i lændehvirvlerne. Så det vil vi rigtig gerne undgå, og det vil vi gerne vise jer hvordan at I undgår bedst muligt. Vi skal kigge på leg rise, som Niklas er i gang med at lave det. Han er i gang med at vise den forkerte del, og man kan også se på hans lænd, hvis man kigger lidt efter. Så hver eneste gang han svinger hans ben der, så kipper hans lænd af. Og det er egentlig ikke rigtigt det vi har behov for, fordi så arbejder nogle forkerte, eller en forkert muskelgruppe især. Men det var der jo egentlig også et oplæg om i torsdags. Men nu viser Niklas lige den korrekte udførsel af leg rise, så han trækker knæene op, strækker fødderne ud, eller ekstenderer knæene, så op og ud og langsomt ned. Og så prøv at lægge mærke til hans lænd nu, den bliver flot og fast i støttepuden, og der er udfordringsgaranti her. Og læg mærke til at hans hofte aldrig kommer i lodret, og at han holder hans fødder ude for kroppen her. Så han kommer ud og så ned i noget, der ligner en 20, 25, 30 graders vinkel. Og så trækker han simpelthen hans knæ op. Vi er i gang med leg rise igen, bare på en lidt anden måde. Niklas han har fikseret hans hænder op for oven der, og han er i gang sådan set med han er i gang med at jern igennem i hans lænd igen. Og det her, det er toppen af dårlige maveøvelser, så længe du svinger med dine ben og din hofte på den måde der. Nu viser Niklas lige den korrekte udførsel. Og vi skal selvfølgelig nok på et andet tidspunkt komme helt ind på, hvordan man kan smadre sine mavemuskler helt konkret. Men det her, det er simpelthen den korrekte udførsel af hanging leg rise. Og det er faktisk rigtig, rigtig fint på at lægge mærke til hans lænd, hvordan han kommer op her og langsomt ned. Op med knæene, ekstendere knæene og langsomt ned. Og helt rolig i overkroppen, og ikke alle mulige svingninger, og ikke alt for meget momentum, og ikke nogen kipning i hans hofte. Og han slynger ikke med benene. Nu er jeg så selv på vej over for at lave en mavebøjning på det der sådan set i virkeligheden er en rygstrækningsbænk. Og det der udfordring her, det er at fødderne er fikseret, hoften den er strakt, og der er det der bliver kaldt en hyperekstension i rygsøjlen. Et bonusproblem her, det er så også at muskelarbejdet bliver gjort ret hurtigt og temmelig ukontrolleret. Det her, det er en rygstrækningsbænk, det er ikke en mavebænk, så prøv så vidt muligt lige præcis at undgå den her. Så er Niklas simpelthen i gang med hans fjerde og sidste øvelse her. Og han er ved at lave hængende maverullinger. Og det her, det er jo så igen den forkerte version, hvor han kommer simpelthen ned med helt strakt hofte, fødderne fikseret, og i en meget, meget hurtig bevægelse. Og så starter han med ligesom at bøje i lænden. Nu viser Niklas lige den korrekte udførsel, og det der er fedt ved det, der at man forresten også kan spotte for sig selv. Så man kan simpelthen sætte sine hænder på sine lår, og så hjælpe sig hen over den koncentriske del. Så kan han lige trække sig selv op, og så kører den langsomt ned selv. Og så før hans hofte den går i 90 grader, eller i 180 grader, i strakt, så kan han lige trække sig selv op her. Og så hjælper han lige sig selv op, og langsomt ned, og så undgår vi alt for mange problemer med lænden.